på Dyvali, start nummer 9, Jannik Alexander Strid på Hedegårdens Klitser, og start nummer 10, Sten Bundgaard på Dashmere K, bedes holde sig klar. Klassen føres indtil videre af Camilla Flinder Ernst på Ribaro med 0 fejl i tid 44,06. Når klassen er slut, vil vi gerne se de 3 placerede ryttere til præmieoverrækkelse relaterede påklædter til hest. Yes!